Andresen, hvor stor er interessen for de uddannelser i Odense? Interessen er klart stigende. Der er i løbet af de sidste 5 år, der er der kommet dobbelt så mange studerende, som der altså var for 5 år siden. Og i alt så er der 830, der nu læser til ingeniør, og nogle af dem de står her i baggrunden og lærer noget om landmåling. Men med en fordobling, hvad er det, I har gjort for at få flere studerende? Vi har gjort alle mulige ting. Først og fremmest så forsøger vi at gøre de studerende opmærksom på de gode muligheder, der er, når man er færdiguddannet som ingeniør. Det er behovet i industrien, det er de fremragende fremtidsmuligheder, der er med et job som ingeniør, som vi tror spiller en afgørende rolle i den kraftige stigning, vi har fået. Når I så har en fordobling, er det så godt nok? Altså er det så sådan, at der faktisk er en løsning på vej? Nu hører vi jo ellers, at der bliver meget stor mangel på ingeniører fremover, men er der i virkeligheden på den her måde en løsning på vej? Altså med et optag på over 800 studerende om året, går det selvfølgelig den rigtige vej, men vi kan mærke allerede nu, at efterspørgselen efter vores dimittenter er meget stor. Ønsket om at få vores studerende i praktik, lave projektsamarbejde, er meget, meget stor. Så vi kan også mærke den øgede efterspørgsel. Vil det sige, at det ikke er nok, at I har fordoblet, der skal flere ind? Det er jo først og fremmest industrien, der trækker læsset, så det er der arbejdspladsen skal skabes. Men det vi skal huske på, det er, at ingeniører er med til at skabe vækst. Uddanner vi flere, kan der ansættes flere, og det skaber igen flere job. Hvordan får man flere til at interessere sig for at blive ingeniør? Vi skal i dialog med de unge. Vi skal i dialog med de unge på gymnasiet. Vi skal også i dialog med de unge og deres forældre allerede på folkeskoleniveau. Interessen for teknik og naturvidenskab skal styrkes der. Tak skal du have. Den såkaldte jobrotation